Halløj, og velkommen til. Det kan sgu noget, det her, synes jeg. Man fik sådan en music pack, da man loggede ind. OG Lobby Music. Jeg har helt glemt, at det var en ting, men jeg kan godt høre det nu, at... Det er den nostalgiske, det er det lidt. Nå, men i dag, der er update. Let's go. I har ikke gjort noget SMG'en som sidst. Det gjorde lidt en smule ved MK7 Life, som den skrev mindre på bills, tror jeg. Men det er ikke så vigtigt. Jeg havde regnet med, at jeg skulle lade en tilte hele dagen, fordi jeg tænkte, det var nyt, det var spændende. Be back. Det kan også være, at jeg skal det. Jeg lige prøve til start med at lige se, hvad jeg tror, hele søvnen lander der. Men, der er kommet dem her også. Og dem synes jeg, der er mere interessant end tiltet. Klumpus. Og de ser meget små og søde ud her, men de skulle vist være kæmpestore. Og så kan man kan ride på dem. Jeg ved ikke, om man kan give dem noget at spise, nogle bær. Ja, okay. Vi skal ind og se på det, tænker jeg. Skal vi bare... Jeg tror, jeg måske har en victory crown. Det har jeg. Skal man bare lande ned og donere den til en eller anden random dude? Det kunne man måske godt. Bare lige for at se tingene an. Jeg tror... Problemet er... Altså jo, det er jo sjovt at se tilbage. Men det er jo ikke sjovt at lande der, så dø og så ud i lobbyen igen. Konstant. Jeg tror, vi prøver lige sådan at lande omkring og lige prøve at se, hvor mange der lander der, men jeg lander ikke dernede til starten med. Det er jeg simpelthen ikke lige varm nok til. Ja, det bliver nok lærligt. Men, altså, hele det fungerede godt, dengang der var gode shotgun, så man kunne komme clean ud af fights. Det her, det er jo bare den, der kommer sidst ind i fighten, som vinder. Fordi de har fuld HP, og de andre, de ikke har fuld HP. Altså, jeg har set noget lignende før. Nej, ved du hvad, det... Nope. Holy shit. Det er sgu Jonas. Sorry, Jonas. Nå ja, der er kommet granate launcher også. Så er det nogle rockets, der går vi lige sgu til dem her. Som vi skulle være... man kunne få dem i... Rare chest, supply drops og... Hvad hedder de? Dem jeg tænker på. Hej, ja. Vil jeg skulle være i. Okay. Altså, det ligner jo sig selv hernede, synes jeg. Umiddelbart. Dildotaurus, kan vi klare det? Dildotaurus, ja, vi kan! Du. For at få spillerne til at blive killed. Helles fuskill rekord er 29. Hvem af dem er Dildotaurus? Dildotaurus, kan vi klare det? Dildotaurus, ja vi kan! Du. Så sidder der nogen med third party med en. Sådan en der også. Yep, det er fedt. Tak. En NPC'er. Der er to NPC'er her. Hvem spawner dog i tiltet? Det ser en graffiti mand. Sådan der er sådan noget graffiti herovre. Basketballspiller, det kunne også godt være. Yep. Nej, en fodboldspiller. Okay. Du. Ja, det virker slet ikke irriterende. Nå. Du er Mega Man. Ej, jeg skal lige snakke med dig. Okay. Tak. Hvorfor kunne jeg ikke bygge der? Hvorfor kunne jeg... Hvad? Okay, nu har vi set mange lande i tiltet. Vi har også lige været der kort. Nu skal vi ud og lede for det der. Og... Jeg kiggede lige hurtigt på Twitter. Jeg så en video, hvor der var en, der var hernede af. Der var også en, der var her. Der var... Altså, jeg tror ikke, de har nogen... faste sted. Jeg tror bare, de kan gå rundt omkring. Og de skulle være semi-store, så jeg tror ikke, hvis jeg først... Altså, hvis jeg kigger på en, og ikke ser den, så skulle jeg være meget blind. Basically. Men jeg ved heller ikke, om de spawner med det samme, eller om de spawner i løbet af gamet. Ikke den fjerneste idé. Det går jeg lige skulle lande hernede først, egentlig. Den er der! Ja! Ja. Kæft, den er stor. That's what she said. Ja, jeg har set The Office. Lige.
er en NPC også. Wait. Giv mig lige. Mad. Er det ikke tage... Er det... Du skal tage den her. Bis. Den giver loot. Ja, yeah, du er god boy. Good boy. Kan man komme op på dig? Hvis jeg nu gør sådan her. Og jeg nu lige... For søren da. Han er jo vild og crazy, ham her. Wait, what? Og så kan man... Holy shit. Og man kan få... Der er buske herover. Nej, ikke løb. Jeg kommer til dig. Hej, du skal... Ja, mate, jeg har lige fået en ven her. Det var ikke det. Ja. Jeg har smidt min SMG. Det er sgu i den her ting. Nej, hvorfor kommer han der? Hvorfor har jeg smidt min SMG? Det er fordi, jeg skulle samle bær op. Jamen altså. Fik spist det i dansk mad. Grådig svin. Til de andre, at jeg er på vej. Der vinder og ting, jeg skal se. Jeg kan ikke se nogen drage. Det er godt nok trist. Jeg ved ikke, om det er en drage. Det er dinosaur. Hvad fanden er det? Den er derovre. Ja. Okay, giv mig lige nogle bær. Skifter den så farve egentlig? Var den ikke en anden farve før? Den er lilla nu. Tvis. Nu bliver den grøn. Åh, hvor cute. Og hvis jeg skyder den, så bliver den rød, tror jeg. Men det skal vi ikke lige være en del af. Stå her. Okay, det er så smart nok. Men det vil jeg ikke. Jeg vil med dig. Der er sådan noget musik, når man kan bryde på den også. Kan du dreje? Eventuelt. Ja, se, det vil den gerne. Så kan jeg styre, hvad vej vi skal gå. Okay. Men hvor langt kan den lukke? Milestones. Det kan du se. Nej. Ja, det vil du gerne, hva'? Og... Hov. Hvad dropper du til mig? Ved du hvad? Jo, det kan vi godt tage. Skal vi lige prøve at se, den bliver rød? Okay, yep. Wait, kan... Sorry, mate. Okay, den er hurtigere nu. Hvorfor er du så langsom normalt? Spis. Det vil du gerne. Mad over det andet, ikke også? Er vi gode venner nu, så? Okay, du glemmer alt for at få noget mad. Super, okay. Mate, tag lige resten. Jeg healer din, jeg meget healer din. Okay, de healer faktisk. Okay. Jeg kan godt forstå, om den anden har ud. Nå. Der er ikke nogen AI mere. Ja. Yeah. Det er fordi AI's, de kan godt lide dinosaurer, åbenbart. Så de vil gerne have en kig. Det kan jeg godt forstå. Nåååå. Der er ikke sådan en enemy, vel? Jeg sætter ikke ild til den nu, vel? Muligvis. Det er den ikke sur. Det er fint. Godt. Den går bare derude og chiller. Det er ligesom, den ikke dør ikke i stolen. Okay. Den er jeg mere. Nå, det er jo godt. Ah. Okay. Au. Nok. Jeg ikke gjorde noget. Ah, det er så toxic, jeg gjorde det der. Jeg vil ikke... Altså, hvad fuck? Det er fucking griefet af Iogard! Altså, hvad? Hvorfor er de sur på mig? Jeg har ikke gjort dem noget. Nu er jeg lige så forbi dem, så lige pludselig. Jeg vil simpelthen... Okay, så indtil videre. Bare lige for sådan, vi forstår det helt rigtigt. Indtil videre. Så er jeg blevet skammet ved, at...
jeg ikke kunne bygge en væg ind midt i tiltet i en bygning af en eller anden grund. Som det giver ingen mening. Så jeg venter med en god med dinosaur, som jeg prøver at få til at godt kunne lide mig. Kommer der en eller anden hat, og begynder at skyde på mig. Og her bliver fucking grief af to Ioguards. Hvad fuck? Tror du Black Friday eller eller andet? Just hanging with the boys. Holy shit. Stadig bedst, også på afstand. Okay. Må nok en anden. Det var bare, det lækker så meget, at man ikke kan bygge. Det tror jeg, hvad det er. Ej, jeg har ikke nogen match. Okay. Fucking hell. Og det er som om, man får nogle FPS-drops derinde. Men jeg forstår det også godt, når det er, at det er... Altså... Jeg tror seriøst, at det er 30-40 mand, der lander derinde. Så ja, yeah, altså det lækker, det undrer mig ikke. Så det er, det er også en af grunde ud over det der med, at... Pas på, det højre for dig. Yep. Hvad laver han? Ja. Altså, du bliver forberedt overalt. Du er ikke sikker nogen steder, fordi der sidder en eller anden højere op end dig med... Ja. Yes, super. Ja, jeg er også bare generelt læge. Jeg tror, det er sådan i starten af hver game, lige bliver det for nu af, fordi der er så mange, der fighter på en gang, at det kan spille ikke lige... Ja, det er ikke smooth på nogen måde lige nu. Der er noget input delay i hvert fald. Der er ligesom en sekund, men man trykker til, at der skal faktisk ske noget. Jeg tror, det var nær af, men... Ved du hvad? Det er jo stadig snipe, altså. Fuck. Se, det var ikke nogen granatlovens af det der. Der er en granat over sig. Let's go. Nej, lilla. Okay. Nej, nah, hvor heldig. Oh my god. Folk, de er syge hoved. De skal bare jagte en. Jeg håber, han... Pusher en anden, det gør han og dør. Yep. Se. Det er sådan, Fortnite er. Let's go. Weehoo. Jeg kan godt... Med blå sådan her. Ja, måske er det lige kortet af lidt længere op, måske med sne. Men jeg kan godt lide det med, at der er et område med sne. Det synes jeg, der er nice. Ja. Det er lidt ærgerligt, at det forsvinder helt. Jeg tror også, at vi gør det, at... Når alting ser hårdt ud, og man ikke kan se noget positivt ved det hele, så... skal man bare have en ven. Og den ven, han hedder Klompers. Yep. Hvor er den lama, jeg hørte? Jeg har ikke nogen at skyde med alligevel. Ej, de burde have et bedre navn. Klaus. Klombos Klaus. Ja, det er Klaus. Det starter med KL. Det er Klaus. Kom til mig, Klaus. Jeg har savnet dig. Giv mig et kram. Yeah. Nå, men vi skal have fundet dig nogle bær. De er jo ikke lige her. Kan du komme med hen her vej eventuelt? Tak. Så det er jo smådyrt, når jeg kan gå ud og hente... fire, eller... mange flere, det er gratis herude. I din have. Altså, det er princippet ikke en ting, jeg tager. Men altså... kan man bare smadre dem? Okay, det er hurtigere. Det er igen en scan. What the fuck? Så scanner... lokerer den bare alt der. Det er ikke... Hallo? Klaus, han er min ven. Han er ikke min ende, men nu må du stoppe. Healing Klaus. Det er jo lige det, jeg går og mangler. Så nu æder jeg en af dem her, og så bliver jeg ikke læse dem ens. Yes. Yes, nej, du kan ikke tage den der. Den kan man ikke smadre. Dumme Klaus. Hvorfor har han kun givet mig healing nu? Jeg vil have noget bedre våben, Klaus. Det må du da kunne forstå, ikke? Årlig, jeg har et fix. Ja. Nej. Jo, nej, jeg skal kaste længere væk. Nej. Det er værk, jeg fikser alt. Mad, den elsker mad. Jeg far må jo ikke spille på det her, mand. Hvorfor er du sådan en healing dinosaur? Du er ikke en lama, Klaus. Kom. Au. Hallo. Au. Skal ikke gøre det med Klaus. Ikke gøre det med Klaus. Disrespect. Oh, Klaus, du briefer. Nej, hvad gør de ved ham? Spil. Okay, det var også det, jeg bad om. Super.
at de kan gøre det, der måske. Det fik ud over mig, da. Claus, jeg har sgu da ikke skudt dig. Ja, nu må det. Vi har været ved. Man kan alt, vi har været igennem. Åbenbart. Okay, der sidder en på hver sin vindmølle deroppe, og så sidder der en derovre på en... Sådan en. Anden en. Hvad hedder sådan en? En zipline. Kæft, jeg er en gamer. Sidder hernede med 0 kills, og så fighter de derop. Hvorfor er den gør det der? Jamen, det er jo ikke det, jeg ville. Hvad helvede. Hvor hænger den fat? Ja, jeg er her. Bare lige, hvis I ikke klarer det. Prøv bare at komme op. Er den sød at slip? Det synes jeg, det er irriterende gjort, det der. Ja, det var det, jeg ville. Jeg kunne ikke edit noget, fordi jeg havde den der... Jeg kan ikke lade mig edit. Det er lidt irriterende, så jeg ikke komme ud. Super. Tak. Zero kill win. Possibility. Ah, sådan en. Let's go, easy win. Fucking hell. Det var til Claus, det der. Det var til min nye bedste ven. Jamen altså, det er sådan nogle vins, jeg får. Altså, hvad fanden... Hvordan kommer den hoved op igen? Og der røget ned? Hvordan nu kan man nå ziplinen? Kan man bygge højt nok op og kunne nå den? I guess. I don't know. Nå! Ja! Fed update et eller andet sted. Altså, de mange steder der med SMG'er. Det har jeg... Altså, ja, det gør de bare. Og Spider-Man også eventuelt. Men... Tilte det der nice nok lidt tilbage, så ved man, at det går sådan 2 minutter, så er der 50 tilbage på serveren. Det er også meget nice. Det er lidt træls, at det kommer til at lagge af det. Jeg ved ikke, om det er derfor, men det, altså hele dagen har der været FPS-drops. Eller ikke drops, men sådan nogle, hvor det sådan lagger lidt. Og jeg tror virkelig, det er fordi, at der er så stor fejl i Tilte, at det kan spille ikke rigtig følge med til, når det sker på så mange server samtidig, er mit bud. Men ja, det er nice nok lidt tilbage, og det ligger centralt, folk de kan fight der. Altså, der skal være en bedre shotgun, for jeg gider lande der, så man faktisk kan har mulighed for at vinde noget. Ja, altså, det er den, der kommer ind i fighten til sidst, der vinder jo, og det, sådan er det bare. Og så er det ikke sjovt at lande i tillid. Det, hvis man har mange kills, så det kan man ikke på samme måde mere. Så, men Klombos, eller Claus der, han er altså, ham kan jeg godt lide. Han, det er lavet, man, som sagt, man kan ride på ham, som sådan, at man ikke kan styre ham på en eller anden måde. Man kan få ham med, og måske, det er sjovt, man kunne, de der, bær havde højere range, så for eksempel kunne kaste et bær ind i hovedet på en eller anden, og så tonser han bare hen. Og så, altså, fordi han vil have bæret, og så rammer han ham på vejen. Det kunne noget. Men hvis du kunne lide den her video, så meget gerne smide en like, det vil sætte kæmpe stor pris på. Det vil Claus også have hørt. Så må I bare have en rigtig god dag. Bye bye.